Jill! Nice. Oh, man. Han spiller sygt små. Nej, jeg kan ned toren. Det er meget hyggeligt. I har altså aldrig så sejt til going on, kan jeg høre. Du er så vild med toren. Ja, jeg kan godt lide toren. Det er ret bekymrende, faktisk. Nu gør vi flere, jeg går ned i Jeg kan godt lide toren, mand. Det er helt Jeg kan bedst lide i toren. Yes. Lige på det vidste lang tid. Society. Opfølger det Society. Ej. Jørgen B., hvad sker der? Society 2. Hvis du er operatør, vi sidder klar nu. Fortsætter væk. Jeg lytter bare lige på samtalen. Er det rigtigt, de spil? Af hvad? Toren? Jeg har ikke sagt noget. Altså, der var engang en Piccolo, der havde fortalt alle dem over i Palads, at de kaldte mig analdronningen over i Imperial. Så en eller anden dag, der stod og så, ja, ham der er jeres Piccolo, han har sagt, at du hedder analdronningen. Ja, det ved jeg. Jeg ved altså overhovedet ikke, hvor han har det fra. Nikolaj, indrøm det nu. Hvorfor ryster vi? Jerry går, fordi at scanningen er der 35 gik galt. Nå, der er Morfik. Nej, der er Morfik, ja. Hold kæft, det går ikke så dårligt det her. Kamermand på speed. Ja. Hej, Søren! Raus! Big Red. Nej. Toren. Toren. Ja. Where is it? Den er lige derude. Kassen. Peter! It's like... I'm like... Er det din kopi, den her, boy? Nope. Ja, det er ikke arbejde. Nej, så det er stadig knivskarp. Så jeg siger, det er ikke den bedste transfer, jeg har set. Men nu går jeg også på 2 film som Society og Star Wars. Christmas. Altså Star Wars stod heller ikke fantastisk godt, vil jeg så sige. Fuck, hvor står det dårligt, mand. Fuck, hvor står det dårligt, mand. Fuck, hvor står det dårligt, mand. Kører du på det? Ja, der er ikke andre stik, der er sat i. Ja, den skal bare bruge en scale, og så er det bedre.